Du er nu klikket ind på Vlogs. Tusind tak for det. I den her video, der skal jeg lave mit fyrværkeri fra 2023 til 2024. Jeg glæder mig super meget til det her. Så lad os da bare komme i gang med videoen. Tidsen og jeg har et stort dilemma, fordi vi har begge to lavet vores fyrværkeri på vores kanaler. Der er to videoer på din kanal, ja. To på min. Så vi skal til den femte vores fyrværkeri. Ja, og det kan vi ikke helt blive enige om, hvem der skal have den. Og jeg ved ikke, hvad siger vi? Jeg tænker, den mest færre måde, det er ikke bare at lave sten, saks, papir. Det bedst tænker jeg helt godt, ja. Og så den, der vinder, får lov til at få videoen. Så jeg er klar med det. Så det bliver spændende. I kan jo se ude på kanalen. Jeg giver hånd på den. Og det bedste træ. Jeg kan klippe. I kan jo se ude på kanalen nu, om det er tidligere eller jeg, der har fået den. Men hvis I ser den her video først, så er det ret spændende for jer. Så er vi klar? Bedste træ. Bedste træ. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Fuck. Så den, der vinder nu, får vores fyrværkeri. Og altså, grunden til, at begge to gerne vil have den, det er altså, fordi det er en video, som både klarer sig godt. Det kan I se lige her. Men det er altså også bare en fed video at lave. Det er en virkelig fed video. Det er en sak papir nu. GG, du får den. Jeg har for eksempel byttet Lotte-batteriet, det er udsolgt. Jeg har Dramatic udsolgt. Antonius-batteriet. Alt det der er udsolgt. Der er alt det, vi skal have, det er udsolgt. Der er alle de gode ting. Alle de gode ting med Harald Nyborg, det er væk. Jeg tænker, jeg kører noget andet i år, end hvad jeg egentlig havde tænkt. Nogle af de dyre batterier der, som vi gerne ville have haft. Jeg har tænkt på at købe. De er der. Så det er jo altid noget. De billige batterier er der. Derfor hopper vi egentlig også lige i til han. Mine planer, det er at købe en sandstorm. Det er alt for dyrt. Hvordan er det? De er altså ret store, de her sandstorm. Jeg tror, det bliver ret godt, det her. Vi skal have batterier herinde, så jeg køber fra Hannibal. Han er over hjem og fix. Det her, det er det første, jeg har købt. Det er Dramatic batteri, 30 skud, 187 gram krudt. Det er altså en gammel kending. Det er et vinkelbatteri til 59 kroner. Der er det altså virkelig et batteri, der er værd at købe for pengene. Det her batteri, det er en af de bedste batterier, de har i Harald Nyborg i forhold til krudt per krone. 71 skud, 958,5 gram krudt, og det er et vinkelbatteri. Jeg vil sige, det er storebroren til Dramatic batteriet. Det her, det er Cosmos batterierne. Der er 9 styks. Vi tager lige en af gangen. Det første, jeg vil sige, det er, at de er meget mindre, end hvad jeg regnede med. Men nu tager jeg lige en af gangen. Det her batteri, det er nummer 1 ud af de 9. Vi går lige hurtigt igennem, fordi der er ret batterier. Der er 16 skud, 104 gram krudt, og der står det 20 mm. Jeg synes godt nok, batteriet er lidt lille for at være 20, men det er det første batteri. Det her batteri, det er nummer 2. Det er 20 mm og 16 skud, 104 gram krudt. Jeg kender jo ikke, hvad forskellen er på dem, men det må vi jo se i en test. Batteri nummer 3, samme specs, 20 mm, 104 gram krudt. Det her er batteri nummer 4. Jeg håber virkelig, der er forskel på effekterne, fordi det hedder igen 20 mm, 104 gram krudt. Står det bare sådan noget 15-18 sekunder. Så fik vi en lidt større, det her det er en 26 mm, 25 sekunders batteri med 185,5 gram krudt i. Jeg tror også, det er okay. Jeg ved det ikke. Det er 16 skud. Det her, det er batteri nummer 6. Det er 26 mm, 220,4 gram krudt. Altså, jeg kender jo ikke speksene på det, så jeg ved ikke, hvad det kan, men jeg håber, de er gode i forhold til at give 999 kroner for 9 batterier. Så nåede vi til en lidt større end. Det her, det er batteri nummer 7. Det er jo egentlig, hvis man skal tænke på det, så er det 111 kroner per batteri. Altså, de her batterier er jo nok lidt mere værd, fordi de er lidt større. 232 gram krudt. Det er 26. Så har vi egentlig samme størrelse. 232 gram krudt. Og det her, det er også 26 mm. Så har vi det sidste batteri her i Milky Way. Det er også et 26 mm batteri med 232 gram krudt. Jeg håber virkelig, de har nogle forskellige effekter, fordi indtil videre er batterierne sådan ret ens. Efter hvad jeg har set sådan lidt i noget video, så er der ret mange farver i dem. Jeg tror, de er ret flotte, men det må vi jo teste. Det var nok for Harald Nyborg. Vi har 2 stykker plasmabomberør herfra til Hansen. 5 skud med 50 gram krudt i. Og de her, de skulle altså være ret store. Det er 30 mm, og der skulle være en rimelig flot guldeffekt på dem. Så hvis kærligheden, den finder vej i en sandstorm. Det er altså et batteri for 448 kroner. Og så hvis man kører før jul, 1 krone ekstra, så får man et batteri mere. Det er altså 30 mm med 630 gram krudt i.
Og der er altså 36 skud per batteri. Og de her batterier skulle vist være rimelig meget smæk på, nogle flotte effekter. De skyder ikke så hurtigt, fordi det ikke er vinkelbatterier, men der skulle være en ret god spredning på dem, så dem glæder jeg også til at teste. Vi går til en ny forhandler, Yamafix. Så har vi et airborne batteri her med 32 skud med 206 gram krudt i. Det her batteri skulle vist være ret meget et Dramatic batteri, bare fra Yamafix. Skal vi lige prøve at have dem ind ved siden af hinanden. Så har vi et Dramatic her ved siden af, der er 30 skud med 187 gram krudt i. Herover er der 32 skud med 206 gram krudt i. Jeg kommer til at lave en video, hvor jeg laver en test med de her to batterier mod hinanden. Endnu et batteri her fra Yamafix. Vi har en sniper, det er altså en heavy sniper, eller batteriet er ret lille, men så jeg ved ikke helt om det er heavy. Med 197,4 gram krudt i. Det glæder mig til at teste. Det næste batteri, det er altså også fra Yamafix. Og det er boosterbatteriet. Hov, hvad sker der her? Det er vist forkert. Det her er det rigtige batteri. Det er boosterbatteriet fra Yamafix. Der er altså 99 skud i det her batteri, og det er faktisk formstøbt. Altså, det er rimelig solidt. Der er altså 986,45 gram krudt i det her batteri. Det her, det glæder mig altså ret meget til at teste. Boosterbatteriet her koster 348 kroner. Det her, det er altså et godt alternativ, hvis du godt kan lide Hypnotic-batteriet fra Harald Nyborg. Boosterbatteriet fra Yamafix har cirka den samme pris, cirka samme mængde krudt. Jeg ved godt, det her, det er et lodret batteri, ikke et vinkelbatteri. Hvis du har set min seneste video, så har du måske hørt, at jeg sagde, at jeg ikke skulle have nogle raketter i år. Men det har jeg heller ikke købt. Så det her, det er faktisk mit sidste batteri, jeg har købt i år. Jeg har altså valgt at købe Tornado fra Harald Nyborg. Tidslinjen havde Tornadoen sidste år. Det har 144 skud med 1890 gram krudt. Batteriet har en pris på 899 kroner. Det her batteri, det er mit største batteri, og derfor skal det også være et kl. 12 batteri. Så nåede vi til vejens ende. Det her, det er jo faktisk alt mit krudt, jeg har købt i år. Jeg har købt for... Så det er altså en del flere penge, end jeg købte for sidste år. Jeg lavede sten, saks, papir med tidslinjen, og jeg vandt simpelthen vores fyveri, så der kommer også en vores fyveri med tidslinjen. Jeg har altså også en masse rester fra sidste år. Det kommer altså ikke med i den her video. Det skal jeg vente med til vores fyveri. Der er altså både nogle bomberør, der er nogle raketter og nogle batterier. Og så vil jeg lige sige tak til tidslinjen, fordi han gad være med i den her video også. Ellers så kommer der også en video ind på tidslinjens kanal med hans fyveri. Kan den her video få 250 likes, så tænker jeg godt den kan. Subscribe dernede, tryk på klokken. Det er nemt, hurtigt og gratis. Hvorfor så ikke gøre det altså? Du kan altså klikke ud hen på vlogs. Tusind tak for det. Det er faktisk et helt nyt batteri, der har jeg ikke set før. Supernova, superstar.